your hospital. I told you you should do your homework, but I didn't. Yeah, you only want have to turn it around. Let me. I did. Oh, that's not enough. Yeah. Og så har vi haft 5-1 og 5-1 i Sveriges begge kampe, og det bonger jo meget godt ud på den her skala. Jeg synes måske stadig, de her mindre nationer, det er jo ikke ret meget offensivt, de kommer med. Altså, de er ganske fornuftige til at forsvare sig, men det er jo ikke mange mål, de mindre nationer laver, specielt mod de der mellem store nationer. Ja. Godt, jeg skal også lige huske at tease på vores VM-spillet, hvor der altså stadigvæk kan nå at være med inde på DR's nyhedsapp. Der kan du deltage og hjælpe på resultaterne for de kommende VM-kampe. Ja, armene. Ja. Nu skal vi videre en af vi skal tilbage til VM. Ja. Au. Land. Ow, my legs. Oh, no. Let me tell you how to do your homework. Jeg synes faktisk ikke, han lavede et specielt godt indhop mod Kap Verde her. Altså, han fik nærmest bordtennismåder efter 5 minutter, så var han helt færdig. Det er nok bedre, han får lov at starte kampen, så han kommer til turneringen et andet sted på den måde. Og så har de den her midtbane med Pedri. Altså, hvor er han den allerbedste spiller for Spanien? Det er stor sammenhæng i Spanien. Ja, og det kan jeg godt forstå. Altså, jeg synes jo, han er bedre, når han er trukket en lille smule længere tilbage på banen, hvor det kan være den her quarterback og styre. Og det skal han gøre sammen med Rodri. Rodri går jo op i den her offensiv midtbanespiller, som Kingston måske bare lidt for meget i den første kamp, hvor han ikke kom til sin ret. Så de skal finde den rigtige position for ham, fordi han er nærmest alt afgørende for, at Spanien de kan finde pasninger i starten af kampen i hvert fald. Og så mødes Belgien og Iran også i en kamp, som spilles kl. 21 igen. Klak, klak, klak. Klak, klak, klak. What do this even do? Der er ikke. Making a video. Let me just fix it.
skal jo gå videre, fordi jeg synes ikke, puljen er specielt stærk kontra, hvad den burde være. Og så er vi i studiet. Ja, der er også i studiet. Nah, get it off. Nå, lad os lige få overblikket over alle de 4 kampe, som spilles Klar. kommende aften. Og nat, Spanien starter altså den her runde kl. 18. Only. Let me do this. Now I should do your homework. Yeah. That's my. That is. Where's my bat? Yep. Bat. Let me fix it. Oh my god. Yeah, I did. Oh my god. My monster bee. Make it right. I have rights. First, I will make it. Oh my god. She hates it was all. Yeah. You should do your homework. Oh no. Oh no. Man, it's getting broken. Glock, glock. Healing. Let me heal it. You should. Oh no. You should do your